Nikolaj Carstensen, I taber den fjerde semifinalkamp på hjemmebane mod Herning. Prøv først at sætte dine ord på kampen. Nej, det blev det blev lidt træls til sidst her. Det synes vi spiller egentlig en fin kamp. Vi er ikke effektive, det er de. Det har vi set i hele serien nu her. Ja, skuffet. Ja, for effektivitet, det må jo være et ord, man skal sætte fokus på, fordi I får skabt jeres chancer, I får også pukket på mål, men I får dem ikke lige sat ind. Nej, de vinder duellerne foran deres mål lige nu, og også ned foran vores mål. Vi har snakket om mange gange, vi skal være bedre. Vi bliver også nødt til at være bedre så. Og jeg synes, vi gør mange ting godt. Vi er bare ikke effektive nok. I anden periode, der kommer I bagud 2-0, og da I kommer bagud 1-0 og 2-0, der virker det, som om I bliver en lille smule rystet. Det virker lidt tungt for jer. Men 1-2-målet, det er som om, det tænder et eller andet her igen. Ja, man kan sige, at vi responderer ikke lige så hurtigt, som vi gjorde dernede, da vi kom bagud. Og det tog os 2-0. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jeg er skuffet. Jeg er ærgerlig over, at vi ikke får puttet flere mål ind. I var jo 3-1 i kampen nu. Det betyder, at I skal vinde de sidste 3. Kan I det? Ja, selvfølgelig. Det er jeg sikker på, at vi kan. Vi har vundet dernede før. Nu skal vi gøre det dernede fredag, og så må vi se, hvad der sker søndag. Så må vi tage en kamp ad gangen. Tak skal du have. Selv tak.